og meldt til start i den såkaldte Slåscup, heriblandt 2 danske OL-håb. Der var egentlig kun plads til cirka halvdelen af rytterne på ruten. U23-verdensmesteren gav selv op allerede på første omgang. Der er mange, der kører som død af helvede, bare for at hente en plads, og så står de på røv og albuer i næste sving, og sådan noget. Det synes jeg, det er måske lidt dumt. OL-håbet Jakob Fuglsang lod sig hurtigt falde tilbage i feltet, og dermed blev kampen om førstepladsen et opgør mellem Thomas Bonne fra Team Rivette og nummer 12 på verdensranglisten, Peter Riis i den røde trøje. På næstsidste omgang stadig dødt løb mellem Bonne og Danmarks andet OL-håb, Peter Riis. Fuglsang på dette tidspunkt 4 minutter og 55 sekunder efter de førende. Efter en time kører rytterne ind i Øksnehallen for sidste gang, og denne gang med favoritten forrest. Det er jo ikke et løb, der er lavet til sådan nogen som mig og Jakob, der er vant til at give den gas. Men det er jo en del af charmen, at der er så mange med på en gang, så der kan vi godt gå lidt på kompromis. Den fyrede bestyrelsesformand i Aalborg DH fortæller nu TV2 Sporten om både fyringer og forvirring i den nordjyske klub. Du kan se med i Toko i aften, og det er kl. 22.45. Men allerede kl. 19 er jeg tilbage med nyhederne. Vi ses.